Sommerferien. En bog af Johan Dalsgaard, kapitel 1. Som ung arbejdede jeg altid i hver ferie, både mens jeg gik i skole og senere i lære. Jeg har nu endelig fundet ud af, at ferier er til at holde ferie i. Ellers restituerer man aldrig ordentligt. I min ene ferie midt i 80'erne tog jeg som 19-årig fra Færøerne med en lille gammel fiskekutter til Island for at fiske med snella, et færøsk fiskeredskab, et rundt hjul med 8 fiskekroge, et blylod og hundredvis af meter af nylon på, samt et lille enkelt håndtag. En fisketur med snella tager ca. 14 dage. Det hele startede, som sådan noget ofte gør. Til en vild fest sagde den allermest berusede person, at nu måtte han snart gå hjem, fordi han skulle tidligt op om morgenen og ud med sin båd til Island at fiske. Til Island? Hvilken båd? Spurgte jeg spændt og eventyrlysten, og med en kæmpe længsel. En længsel efter at se verden. Færøerne kan nemlig nogle gange virke små og isolerede for en 19-årig eventyr. Men vi faldt i snak omkring båden, en gammel typisk lyseblå 30-tonser fra 40'erne, og det endte med, at jeg skulle komme med. Som kok til Island. Stik den, verden lå for mine fødder. Tidligt næste morgen kørte vi så med bil til den lille landsby, hvor båden lå fortøjet ned i havnen. Da jeg så båden, begyndte jeg at tvivle stærkt på, om dette her nu var så romantisk, som det havde lydt aftenen forinden i det røgfyldte og ølstinkende lokale. Men jeg gik dog ombord på dette her flydende paradoks og trådte ned på dækket, der gav efter for min lette vægt. Båden havde et styrhus agter og et lille bitte skur foran, hvor nedgangen til lugaret eller opholdsrummet var. Jeg gik derfor ned i lugaret for at se nærmere på kabyssen, det lille køkkenområde. Der var ikke meget dernede. Et lille bord til madanretning, et andet bord til spisning, 2 bænke, 4 køjer og en enkelt kogeplade ovenpå en kraftig petroleumsovn, som holdt hele rummet konstant brændende varmt. Intet rindende vand, intet vask, ingenting. Et skab med tallerkener og krus, en skuffe med skeer og kniver og gafler, nogle gryder, og så en stor ske til at røre i gryden med. Jeg, kokken, var den yngste mand ombord, så jeg fik ikke mulighed for at vælge køje, men måtte tage den, der var til overs. Jeg havde medbragt en dyne og 2 komfortable hovedpuder, noget som de andre grinede meget af. Jeg blev dog færdig med at redde min køje under høj latter. Vi var 4 mand. Mig selv, skiperen, som jeg havde mødt aftenen forinden, maskinmesteren, en fordrukken fyr, rødmosset og som altid var godt gal i skralden, klar til kamp. Og så var der en anden fyr, han var meget flink. Som dagen gik ved kaj, lettede de andres tømmermænd, men blev desværre i stedet erstattet af en massiv beruselse. Denne torsdag aften tog vi afsted lige før midnat. Man må nemlig aldrig sejle ud på havet på Færøerne om fredagen, i det at dette kan betyde uheld. Og uheld skulle vi ikke have noget af. Autopiloten blev sat med kurs direkte mod Island med speederen i bunden. Jeg gik frem og tilbage på båden og prøvede at sætte mig ind i alt det her nye. Åbenbart var jeg den eneste, der interesserede mig for båden og hvor vi skulle hen. De andre festede med en flaske i rummet bag styrhuset. Da vi havde sejlet lidt, så jeg nogle underlige svage lys foran båden, og jeg gik op på broen for at spørge, hvad dette mon kunne være i den tætte tåge.
Ingen personer var på broen. Autopiloten var alene. De andre sad i et rum bag broen, som havde fået det lidt overdimensionerede navn Kortrummet. Et lille rum, hvor de lige fik klemt sig ind. Nå, men jeg fik kaldet skipperen, og han kom ind på broen. Skipperen, en mand med et stort, sort, rodet fuldskæg og et skiftende humør, handlede ofte meget impulsivt under stress. Han kiggede på lysene, som langsomt kom nærmere og nærmere med hastig fart. Han gloede og tænkte. Og lige pludselig tog han hårdt i rattet og drejede alt, hvad han kunne i bagbord. Han havde nemlig glemt at sejle ud af den lange fjord, som vi skulle ud af, så det var faktisk landsbyen på den anden side af fjorden, som vi nu var på vej hen imod. Men hurra for skipperen, faren var over for denne gang, og turen var startet. Sommerferien, kapitel 2. Vi sejlede og sejlede og sejlede. Pludselig gik brandalarmen i gang. Skipperen sprang hurtigt over til kontrolboksen og gav den et ordentligt spark. Alarmen stoppede straks. Så sejlede vi videre. Hver gang brandalarmen gik i gang, tog den person, der stod tættest, og sparkede kassen. Da vi havde sejlet længe nok, gik jeg i køjen for at sove. Så snart vi kom ud i det åbne Nordatlanten og mødte den første rigtige store havbølge, fik jeg et chok. Et iskoldt gys. Det kolde havvand sprøjtede direkte ind på mig, ind gennem træbåden og ind i min køje, og jeg blev drivvåd. Jeg fløj op fra køjen, dryppende våd og iskold. Hvad var det dog for en båd, jeg var taget med? Resten af natten sad jeg på bænken. Næste morgen var jeg meget tidligt oppe. Jeg tog mine våde hovedpuder, dyne og lagen og bar den ned i maskinrummet. Dernede lagde jeg alt mit udstyr på den varme motor for at få det til at tørre. Så gik jeg op, frem og ned i lugaret og klipsede plastik ind i køjen med en hæfteklemmer. Så kunne jeg holde mig tør. Senere på dagen stod jeg oppe på broen. Som sædvanligt gik brandalarmen i gang. Skipperen gav kassen et velfortjent spark. Intet skete. Så sparkede han et ordentligt mandfolkespark. Intet skete. Så spurgte jeg, ligesom for mig selv, om vi ikke måske skulle se, om der måske var brand et eller andet sted ombord. Alle gloede på mig, og jeg følte mig dum på stedet. Ja, sagde skipperen til min store lettelse. Lad os gå og se, om der er en brand. Så gik vi. Båden var kun omkring 25 meter lang, så det var hurtigt at finde ud af, at den tykke sorte røg kom sydfra, nede fra maskinrummet. Da vi kiggede ned, så vi, at der var brand i min nye dyne. Skipperen tog en lang pind, greb fat i den brændende dyne og smed den i havet. Så var branden slukket. Men pludselig tog han uden grund, og jeg fandt aldrig ud af hvorfor, og smed lagenet og de 2 hovedpuder i havet også. Så sejlede vi videre, og de andre havde hurtigt glemt hændelsen. Om aftenen sad jeg og stirrede på min tomme luksusplastikkøje. Sommerferien, kapitel 3. Hvordan jeg sov i plastikkøjen husker jeg ikke. Natten syntes uendelig. Hver bølge, der slog ind mod båden, føltes truende. Tankerne snurrede rundt, uden nogen at dele dem med. Jeg sov med tøjet på og lå rigtig dårligt. Og jeg var meget tidligt oppe.
Vi sejlede og sejlede og sejlede og sejlede. Der var ikke meget at lave ombord, så jeg prøvede på at finde på noget selv. Nede i lugaret var der 2 kedelige ting. Først og fremmest var båden så dårlig, at lænspumpen, den pumpe som pumper vand ud af båden, måtte køre hele tiden, fordi båden tog vand ind. Pumpens monotone lyd var en endeløs klapring af en gammel tromme, der aldrig slappede af, og som blev ledsaget af den gamle dieselmotors konstante dybe brummen og banken. Men lænsepumpen kunne ikke holde til at pumpe. Vandet steg langsomt i båden, så man måtte altid gå og vade ned i lugaret, vade i havvand. Vandet var beskidt og klæbrigt, og hver gang bølgerne skvulpede alt det beskidte vand op ad siderne, føltes det, som det drænede al min energi. Men der var en håndpumpe inde under bordet, fæstnet op ad væggen. Den pumpede jeg med frem og tilbage, en lille jernstang, og fik tiden til at gå med det. Jeg pumpede og pumpede. Mine arme føltes tunge som bly, men det hjalp. Ja, jeg reddede den synkende skude, som jeg i spøg kaldte båden. Men hver gang jeg fik al vandet væk, kom en så uhyggelig væmmelig lugt og lagde sig over hele rummet, hvor vi både skulle spise og sove. En fæl stank af rådenskab bredte sig. Så første gang jeg fik pumpet båden læns, fik jeg en ordentlig skideballe fra de andre. Men jeg fandt hurtigt ud af, at jeg bare skulle pumpe båden næsten tom, og så kom der ikke nogen stank. Jeg gik derefter på jagt efter, hvor den væmmelige stank kom fra. Den kom fra den ene bænk. Man kunne løfte låget på bænken, og der lå så dette stinkdyr. Først så jeg ikke, hvad det var, så bandt jeg et bånd i det og slæbte det op på dækket. Da jeg kom op der, så jeg til min store forbløffelse, at det var en gammel dyne. Bum, bum, bum. Mit hjerte bankede højt, og jeg stod fanget i en tvivlssituation. Skulle jeg kaste den i havet? Jeg manglede jo en dyne, men denne her var så væmmelig. Men den var dog bedre end ingen dyne. Bum, bum, bum. Jeg undveg spørgsmålet og udsatte svaret ved at hænge dynen op i masten for at tørre. Skipperen lå altid, når jeg spurgte ham, om han var sikker på, hvor vi sejlede hen. Og jeg spurgte, fordi vi havde sejlet nærmest direkte nordpå i 2 dage, og jeg havde altid troet, at Island lå lige derovre. Og samme dag begyndte det min sanden også at sne. Midt i min sommerferie. Sig det er løgn, tænkte jeg. Sikken en sommerferie. Nå, men det var nok den her sne og kulde, der hjalp mig at tage beslutningen med den stinkende dyne. Jeg gik og bankede den med en pind. Den samme pind, som tog livet af den anden dyne. Jeg bankede og bankede. Jeg bankede al rådenskaben ud af den. Om aftenen sad jeg og beundrede min nyrette plastik luksuskøje. Sommerferien, kapitel 4. Vi ankom til det ønskede fiskested, et eller andet sted langt nord for Island. Der var vi i nogle dage og fiskede, hvorefter vi sejlede vestpå for at prøve lykken. Det endte med, at vi sejlede hele vejen rundt om Island i et forsøg på at finde fisk. En af de allervigtigste ting, der gik i stykker, var olietrykket. Altså, det gik ikke i stykker, som så meget andet ombord på båden. Nej, olietrykket, som skulle hæve fiskene op fra havet, forsvandt. En olietrykspumpe gik i stykker. Så olietrykket forsvandt bare en dag, hvor vi skulle fiske. Og båden, det gamle vrag, var udstyret med 8 olietryksdrevne fiskesnøre, på færøsk kaldet sneller.
2 til hver mand. Sagen er, man har 2 automatiske fiskesnøre hver. Man smider et tungt blylod i havet med 8 fiskekroge på. Det skal være tungt, fordi det skal dybt ned, 100 meter, meget dybt. Men uden olietryk, som skulle hive loddet og fiskene op igen, måtte dette derfor gøres med håndkraft. Mange tons fisk. Dreje rundt og rundt på et enkelt håndtag og vinde hele snoren op på et rundt hjul. Det var tungt, med 8 fisk på og et blylod. Skipperen havde 2 positioner skrevet på en afrevet flap fra en gammel sømpakke. 2 meget vigtige positioner, som han ofte talte meget om. Han havde fået dem i en ølklub af en anden sømand, som han havde siddet og drukket sammen med. Han var meget glad for disse positioner. De skulle redde vores tur, sagde han. Flappen med de skæve blyantstegn hang i styrehuset. Den ene position var et meget godt sted til at fange fisk, et hemmeligt sted, imens den anden position var et meget farligt rev, en lav skjult grund, hvor havet pludselig springer i vejret, et blindt skær, som man skulle holde sig langt væk fra. Så sejlede vi hen til det gode fiskested, troede vi. Vi ankom, motoren blev som sædvanligt slukket, og vi smed fiskekrogene og blyloddene i havet. Plonk, sagde det, i det fiskeredskaberne landede lige ovenpå en bunke tang, som var ovenpå en stor sten under os. Ja, der lå de, alle fiskeredskaberne, blot 1 meter under vandspejlet, på noget brun tang, selvom vi var meget langt fra land. Vi var nord for polargrænsen, alene i ødemarken, uden land i sigte, og så stirrede vi lige ned i noget tang på en sten. Pludselig stivnede skipperen og råbte, "Revet! Det er det farlige rev! Vi må væk, inden revet bryder!" Han skyndte sig op på broen for at starte motoren, men det var for sent. Båden begyndte at give de mærkeligste lyde fra sig, samtidig med at tangen kom op af havet i alle retninger. Båden begyndte langsomt at kæntre, og op fra havet kom der en lille ø, og vi kæntrede midt på den. Bump, sagde det, da båden lagde sig stille på kæmperevet. Havbølgerne er drøje, de er langsomme. Revet kommer op af vandet med jævne mellemrum, hvorefter det forsvinder igen, når en havbølge flyder hen over det. Vi var sejlet hen over revet i en glad bølge, men lå nu i en bølgedal, kæntret oppe på revet, langt væk fra andre mennesker, uden mulighed for at få hjælp. For hvad gør man, når skibet pludselig kæntrer? Vi holdt os fast på dækket. Båden hældte 45 grader. Skipperen forsøgte at starte motoren, den gamle motor. Minutterne føltes lange. Båden gav sig og udstødte trætte knæklyde. Så skiftede det hele lige pludselig. Den brune tangø forsvandt atter stille i havet, fordi der kom en ny, lang, drøj, tung, søvnig havbølge og skyllede ind over den. Langsomt forsvandt øen i havet igen. Skipperen fik gang i motoren, satte fuld fart på skruen, som dog endnu ikke var kommet ned i vandet. Båden rejste sig langsomt under meget jamren. Vi fik redskaberne ind, og pludselig sejlede båden for fuld hammer. Da vi havde sejlet måske blot få minutter, skød der en kæmpe vandsøjle op af havet, præcis der hvor vi lige havde ligget kæntret. En kæmpe geyser, en islandsk kæmpe. Whoosh, sagde det og sprøjtede 30 meter op i luften. Vi bare gloede. Vi snakkede aldrig om denne oplevelse. Vi sejlede blot videre og fiskede
og sejlede. Et måleinstrument på broen viste pludselig en dag, at motorens dynamo var i stykker. Vi genererede derfor ingen strøm og kunne derfor ikke længere risikere at slukke motoren, når vi skulle fiske, hvilket var nødvendigt, fordi nu var der ikke strøm nok til at starte motoren igen. Vejret havde også været meget dårligt de sidste dage. Vi sejlede derfor ind til Vestmannaøerne efter hjælp. Sommerferien, kapitel 5. Som jeg husker godt, da vi kom ind i Vestmannaøerne. Solen skinnede ned. Vi troede, at vejret aldrig ville blive dårligt igen. Plus, at vi om lidt skulle spise fårehoveder. En færøsk delikatesse. Måske drikke en lysøl. Og så måske også en enkelt lille snaps. Måske. Jeg var kok og havde derfor et job, mens de andre gik op i byen, i banken for at hente penge, som rederiet skulle have sendt os. Lommepenge. De tre gik ud for at finde ud af, om pengene var kommet, og kokken, mig selv, gik op på dækket med 4 forhoveder og en stiv børste. Forhoveder skal vaskes grundigt, før de bliver kogt, i det at ulden er svedet af med en gasflamme. Jeg sad på lastelugen og hyggede mig med vaskningen. Dette var en dejlig dag, den første normale dag i lang tid. Da forhovederne var kommet op til kogning, kom de andre tilbage med penge og hvad de ellers havde købt ind. Øl og brændevin. Jeg besluttede at gemme min andel, indtil jeg kom hjem. De andre begyndte straks at feste. Om aftenen sejlede vi hjem til Færøerne. Dynamoen kunne ikke repareres, så skipperen besluttede, at vi sejlede hjem. Vejret blev værre og værre for hvert sekund. Lige da vi kom ud af Vestmannaøerne, var jeg alene nede i lugaret, imens de 3 andre var oppe i styrhuset på broen med rigeligt øl og brændevin. Og vejret blev bare værre. Det blev orkan. Fuldstændig kukuk-orkan af værste slags. Det var så dårligt vejr, at jeg kunne ikke komme hen til de andre, og de kunne ikke komme hen til mig. Alle lurer var skalket, og både dækket var under havvand og bølger. Ja, hele skibet var under hav, hvorefter det stedet kom op igen og igen og igen. Jeg var derfor isoleret ned i lugaret. Båden huggede ned i kæmpebølgerne. Det var forfærdeligt. I 18 timer sad jeg ensom nede i lugaret, uden at vide, om der var sket noget med de andre. Og det var der. De var meget fulde. Men det vidste jeg ikke. Jeg vidste ingenting. Jeg vidste ikke engang, om nogen styrede båden. Men 18 timer gik selvfølgelig, det gør de altid, og pludselig åbnede døren til lejderen, og havvand fossede ned. Så jeg et par støvler i lejderen, som er stigen ned i lugaret. Døren blev lukket og skalket, og skipperen kom vadende ned, iklædt kæmpe støvler og gummitøj. Det var dejligt at se et andet menneske, selv om han ikke så sjov ud. Han var godt oppe at køre. Han var meget fuld. Han hilste på mig og skar et øre af et koldt forhoved, som stod i en gryde, og proppede det i munden, tykkede og slugte det ved at drikke lagen fra et glas spejsild. Så skar han det andet øre af og råbte gennem larmen til mig og sagde, at han havde 2 nyheder, fordi nu havde han lyttet til vejrudsigten. Den gode nyhed var, at vinden ville skifte i retning til vest, hvilket betød, at vi ville få stormen i vores agter, hvilket betød, at vi ville sejle hurtigere og derved komme hurtigere hjem. Den dårlige nyhed var,
at vejret ville blive værre. Meget værre. Lige da han havde sagt det, standsede motoren. Sommerferien, kapitel 6. Lige straks som motoren standsede, begyndte båden at rulle og svaje og dykke og hugge helt omvendt og anderledes. Som om alt pludselig gik i slow motion, samtidig som den blev kastet rundt som en lille prop. Skipperen og jeg gloede på hinanden. Det behårede ører stak ud af hans mund, og der var sildebidder, peberkorn og løgbidder i hans sorte fuldskæg. Så løb han, stormede op gennem lejderen og var væk. Hastigt tog jeg en trøje på. Jeg var nemlig kun i undertrøje, fordi der var så varmt ned i lugaret. Petroleumskabyssen kørte konstant, og varmen var pludselig kvalmende. Jeg sprang op på dækket og skalkede lugen. Nu hvor vi ikke længere kæmpede os gennem bølgerne, virkede havet mere roligt, selvom det var vild orkan. Jeg kæmpede mig vejen til styrehuset og de andre. Tidligere skete i det fiskeri fars. Hver eneste dag skulle vi kalde på en sendestation i Island og fortælle, hvor meget vi havde fisket. Dette er et lovpligtigt krav og skal overholdes af alle fiskeskibe rundt om Island. Da vi pludselig uventet var sejlet hjem, havde vi ikke fortalt dette til nogen. Ej heller indrapporteret det til Fiskeriministeriet. Det havde skipperen glemt som en del af festen. Så selvom vi nu var kommet halvvejs hjem, var det ikke særlig smart, at ingen vidste, at vi nu var i havsnød midt imellem Island og Færøerne i en nordatlantisk storm. Alle disse tanker gik jeg og tumlede med, mens jeg kæmpede mig vejen til styrehuset. Oppe i styrehuset sad maskinmesteren og sov en tung alkoholsøvn. Jeg gik derfor ned på dækket igen og agter og hen til døren ned til maskinrummet. Dernede var de to andre i gang med at inspicere motoren, og jeg klatrede ned. Vi prøvede at arbejde på motoren, den samme motor med den defekte dynamo, som skibsmekanikeren i Island ikke kunne finde ud af. Det hele var noget gammelt juks, holdt sammen af gaffatape, klude og slangeklemmer, men fejlen blev fundet. Dieseloliefilteret var stoppet til med vand og skidt og skulle skiftes. Det var derfor motoren var gået ud. Havde maskinmesteren blot haft styr på sine ting, så var dette her aldrig sket. Men selv om vi skiftede filteret, hjalp det ikke. Vi gik op på broen, og skipperen prøvede at starte motoren, men som sagt, ingen strøm på batterierne. Strømmen var sluppet op inden Vestmannaøerne. For at starte motoren havde vi fået strøm fra en lastbil, så vi havde ingen strøm til at starte motoren med, og vi vidste det. Vi vidste, hvordan landet lå, men ingen sagde dog noget. Jeg gik ned i lugaret til min håndpumpe. Nu hvor strømmen var væk, var der kaos ombord. Hovedpumpen var selvfølgelig også slukket nu, og alt lys gik ud. Uden hovedpumpe gik det ikke så godt for den synkende skude. Vandet steg hurtigt. Vi var i gang med at synke. Jeg opdagede, at jeg kunne ikke pumpe hurtigt nok med den lille pumpe, så jeg gik op til de andre. De var i maskinrummet. Der var panikken i gang med at brede sig. De kæmpede med alt, hvad der var at kæmpe med, og ingenting hjalp, og nu var skipperen bange for, at forsikringen ikke ville betale, hvis de opdagede, at vi var i havsnød på grund af ren idioti. Så for at pynte på historien, begyndte han at klippe drivremmen over på motoren. Han smed den i havet og sagde, at det nu så ud som en hændelig fejl, som ingen havde skyld i.
En drivrem kan altid springe, det er ikke vores skyld, sagde han glad. Jeg fortalte dem om det hastigt stigende vand i lugaret, og vi gik op for at lede efter den manuelle håndlænsepumpe på dækket, der ifølge lovgivningen skal være der et eller andet sted. Vi fandt den under en præsending. Den var både stor og flot, men der var intet håndtag til den. Vi ledte og ledte. Vi ledte alle steder efter en lang jernstang, som passede ned i pumpens fod. En pumpestang. At vi gad. Havde vi ingenting lært efter så lang tid ombord på denne møgspand? Den synkende skude syntes pludselig at passe alt for godt til sit navn. Skipperen var nu færdig med at rette på motoren og kom tilbage til os op på dækket. Vi sagde, at der var ikke nogen pumpestang. Han sagde derfor, at vi så måtte sende et nødopkald. Vi gik alle tre op på broen for at sende et SOS, men ingen strøm. Så imens skipperen sad på broen og tænkte over situationen, gik jeg og den anden i gang med at hive vand ud af båden. En af os gik ned i maskinrummet med en tom, gammel bule 20 liters smørmiddelspand, fyldte den med vand og løftede den op og afleverede det til den anden, som stod op på dækket, og som så kastede vandet i havet. Vi skiftedes til at være dernede. Efter nogle skæve forsøg bandt vi en snor i spandens håndtag, og det hjalp. Med nogle gode knuder på rebet kunne ham op på dækket starte med at hive straks, imens den anden løftede spanden over hovedet i det gyngende fartøj i orkanen. Mange spande med vand faldt ned over mig, men vi blev ved og ved og ved og ved. Sommerferien, kapitel 7. Skipperen kom pludselig agter og råbte, at han troede, at en radiosender måske var i gummibåden. Gummibåden lå oppe på styrhustaget, indpakket i et hvidt hylster. Det lød som en fin idé, så jeg og den anden fyr klatrede op på taget midt i stormen. Det lød nemt, men vi skulle bruge den ene hånd til at holde os fast med, og den anden til at arbejde gummibåden løs. Vejret var så utrolig dårligt, og gummibåden må have ligget fastspændt i lang tid, i årtier, og den var næsten ikke til at få løs. Det var nu ikke en gummibåd, men et hvidt hylster med en uoppustet gummibåd indeni. Mens vi var deroppe, fik vi flere iskolde bølger ned over os, og det var så koldt, at jeg mistede pusten og havde svært ved at trække vejret og koncentrere mig. Tit måtte vi bare holde os fast med begge arme, fordi båden tippede så meget fra side til side og op og ned. Men vi fik løsnet gummibåden og sendte den ned af taget, ned langs styrhusets side. Skipperen skulle pludselig hjælpe til og halede ivrigt i et tyndt, hvidt reb, som netop var det reb, der udløser den indbyggede sprængladning, som fik gummibåden til at blæse sig op. Så pludselig eksploderede det hvide hylster, og vi var lige ved at få det i hovedet. Bang, sagde det, og gummibåden begyndte at blæse sig op ned i løgangen mellem rellingen og styrhuset, hvor den satte sig urokkeligt fast. Men vi klatrede alligevel ned fra taget og ind i gummibåden for at finde nødsenderen. 2 glade optimister, og så skipperen, som stadig stod på dækket og holdt fast i den hvide snor. Gummibåden var stor, formet som en rund pyramide. Vi ledte rundt ind i den. At vi gad. Havde vi ikke lært noget efter så mange dage ombord på en low-budget båd? Der var selvfølgelig ingen nødsender. Der var en fløjte, en åre, en pakke candysukker og nogle dunke vand, samt noget læsestof om sikkerhed på havet. Jeg tog vandet og sukkeret, som senere skulle vise sig
at virke næsten som magi. Båden lå nu meget tungt i vandet, og vi begyndte at diskutere, om vi ikke skulle få gummibåden løsnet og sejle væk med den. Simpelthen forlade den synkende skude, men skipperen ville ikke høre tale om det. Han blev meget vred. Panisk vred ved tanken om at skulle i en gummibåd midt i en orkan. Senere fandt jeg ud af, at han ikke kunne svømme og var hysterisk bange for at sejle i den. Hellere ned med skibet end ned i gummibåden. Der var også nogle nødraketter og nødblus i gummibåden. Vi sendte en nødraket, men den forsvandt bare op i det dårlige vejr, og så vi den ikke igen. Så begyndte vi igen at hælde vand ud. Fyldespand, løftespand, gentage, skift, op på dæk, saltvandssprøjt, havvand, fossende ned ad dækket, skift, ned i maskinrum, kaos. Båden lå tungere og tungere i søen, vandet steg langsomt, men ubønhørligt. Vi magtede ikke at lænse båden. Vi burde have været 4 personer, 2 ved hver nedgang. Ja, vi skulle have været 4. Vi var 2. Hver gang jeg ikke orkede mere, tog jeg en bid af candysukkeret. Det virkede omgående, og jeg fik nye kræfter. Vi gjorde intet andet end at øse vand ud. Dag ud og dag ind, og nætterne med. En mand til at øse, en på dækket, skifte, i timevis, i dagevis. Vejret var forfærdeligt, og sigtbarheden var nærmest lige 0. Maskinmesteren, som lå i koma i styrehuset, vågnede, tog en flaske brændevin og gik ned i lugaret for at lægge sig bedre. Dernede var de 2 nederste køjer under i vand, men det tog han ikke så tungt og lagde sig bare i en overkøje for at sutte på flasken, indtil han faldt i koma igen. De næste døgn var det rene vanvid. Vi hældte vand ud af båden og skændtes. Vejret var forfærdeligt, og båden vendte den ene og den anden vej. Jeg var blevet så gennemblødt op på styrhustaget i min undertrøje og uldtrøje, og var gået i en olieskinsfrakke bagefter. Og olieskinsfrakken gjorde, at tøjet aldrig tørrede igen. Jeg forblev drivende våd og kold, dog svedende og iskold. I en pause satte jeg mig op i styrhuset for at få pusten igen, og jeg tænkte på den grønne Sailor VHF-sender. Mit motto med ikke at rode med ting, jeg ikke forstår mig på, lempes åbenbart, når jeg er i livsnød, så jeg satte mig til at trykke på forskellige knapper. Jeg var trods alt i lære som elektronikmekaniker, men det her var ikke rigtig min plads. Da jeg trykkede på en bestemt lille rød knap, kom der en lille hyletone. Beep. Der var ikke strøm nok til at starte motoren eller køre pumpen, ej heller til lys. Vi befandt os i mørke i en orkan, uden sigtbarhed i en halvsunken skude. Men der var åbenbart en lille gnist tilbage på batteriet, fordi senderen sagde noget. Den knap trykkede jeg på, hver gang jeg havde en chance. Bip, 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 hører I mig? SOS, prøvede jeg at morse med den lille biptone. Men pludselig fik jeg en god idé. Jeg tog en kost, knækkede skaftet i 2 dele og satte den ene halvdel af kosteskaftet fast imellem knappen på VHF-senderen og den anden imod væggen. Så stod senderen der og sagde bip ud i en lang køre. Den blokerede kanal 16, nødkanalen, over flere kilometer. Kom nu, find os, tænkte jeg. Så igen at hente vand op fra maskinrummet. Vi slæbte vand op fra maskinrummet i over 4 døgn, uden at vide, om nogen søgte efter os. Man forandres meget af sådan en tilstand. I første omgang var der mange nerver med i spillet, men til sidst kunne jeg ikke være mere bedøvende ligeglad med, om båden sank eller ej. Underligt.
Sommerferien, kapitel 8 og næst sidste. En dag gav jeg op. Efter flere døgn gik jeg også ned i det havfyldte lugar og lagde mig i min køje. Lige overfor den tungt sovende zombie-maskinmester. Jeg gad ikke mere, jeg kunne ikke mere, jeg orkede ikke mere, og jeg ville ikke mere. Jeg blev som maskinmester. Så lå vi der i hver sin køje. Det gav nemlig ingen mening længere at blive ved med at hælde vand ud. Der var ingen pointe. For det første, fordi jeg ikke orkede mere, og for det andet, fordi ud af 4 mand var vi kun 2, der kæmpede. En lå i brændevinskummer i lugaret, og en sad skidefuld op på broen. Det var mig og den anden fyr, der havde kæmpet helt alene de sidste døgn, og nu gav jeg op. Jeg klatrede op i luksuskøjen, takkede for mig selv og sagde farvel, og faldt i dyb søvn, velvidende, at jeg ville aldrig vågne mere. Godnat, og tak for mig. Jeg faldt omgående i søvn. Pludselig kom skipperen, vækkede mig og råbte: Kom op, vi må prøve at blive ved. Jeg skal også hjælpe. Kom, hvis du kommer med nu, så lover jeg at hjælpe. Jeg kom op, halvt omtumlet, men var faktisk bedre, end jeg havde været, inden jeg faldt i søvn. Jeg så på uret, jeg havde sovet i en halv time. Så efter det var vi 3 mand til at hælde vand ud af den synkende skude. Hvad vi ikke vidste. Da vi ikke havde kaldt på Island dagligt og indrapporteret, hvad vi havde fisket, begyndte de at kalde på os for at vide, hvor vi var blevet af. Men vi svarede jo ikke. Den næste dag kaldte de igen, og igen svarede vi ikke. Og så blev en eftersøgning sat i gang. Først fra Island og derhen, hvor vi sidst havde været. Da det ikke gav resultater, blev der søgt hele vejen rundt om Island. Da det heller ikke gav noget, blev der sat en rigtig stor skandinavisk-europæisk redningsaktion i gang. Det vil sige, at flyvere gik fra Island, England og Norge, mens søværnsskibe gik fra Island og Færøerne. Imens vi hældte vand, og vi hældte vand, og vi hældte vand. Pludselig uden varsel kom en kæmpestor flyver drønende hen over vores hoveder. Sikken en dejlig voldsom larm. Vi kastede alt fra os og sprang op på dækket. Vi vinkede, råbte, hoppede og baskede med armene i vores tykke orange oliefrakker og gule sydvester. Flyveren fløj 3 gange rundt om os og fløj så væk igen. Det var en militærflyver. De tog også billeder af os 3, som kom i de islandske aviser. Islændere havde gjort meget ud af redningsaktionen. Mens de ledte efter os, sendte de direkte i den islandske radio en spændende redningsudsendelse. Færingerne var mere diskrete. For eksempel stod der kun som en lille stump i en færøsk avis: båd været væk, men er fundet igen. Jeg skyndte mig op på broen og tog kosteskaftet væk fra nødknappen. Så hældte vi atter vand op fra maskinrummet, men nu var der et helt andet humør til stede. Vi hældte og grinede og snakkede og lå med fornyet energi. Vi skiftedes til at sidde ved radioen og at øse vand. Nogle timer senere råbte nogen i VHF'en. Det var en stor trawler. Jeg genkendte navnet. Vi kunne ikke se i de dårlige vejr, men vi kunne tydeligt høre ham, der snakkede. De kaldte på os. Skipperen udnævnte mig til at være chef for VHF-senderen, fordi, som han selv kunne se, så var det ikke så heldigt, om han snakkede i VHF'en, pløjerfuld som han var. Den færøske trawler havde os på sin radar og kunne bekræfte vores position. Jeg husker, at jeg stod rank, da jeg talte i VHF'en.
Dette var første gang, jeg snakkede i en VHF. Den var kun 20 sømil væk. Faktisk råbte mange skibe på os, men vores VHF rakte åbenbart kun 20 sømil. Jeg svarede tråleren, som fortalte, at en helikopter var på vej til os. Cirka 1 time senere var helikopteren der. Den fløj rundt om os, mens vi snakkede sammen i VHF'en. Jeg kunne tydeligt se piloterne. Piloten sagde, at vædderen fra det danske søværn var på vej og ville møde os om 6 timer. De spurgte ligesom dem på tråleren, om vi var okay alle 4. Jeg sagde ja. Så var de væk. Sommerferien, kapitel 9. The Never-Ending Story. 6 timer gik også, det gør de altid, og vædderen kom. Mens vi ventede, hældte vi vand ud og snakkede om alle de ting, vi ville gøre, når vi kom ombord på vædderen. Jeg selv ville starte med et varmt bad og så noget at spise, inden jeg skulle sove, sagde jeg. Jeg havde da også været kold, våd og træt og sulten i næsten 5 døgn. Men vædderen kom bare, smed en snor over til os, som vi halede ombord, hvorefter vi halede et tykt slæbetov ombord, og så begyndte vædderen blot at slæbe os hjem. Ingen invitation. Vi var meget skuffede, fordi vi orkede ikke mere. Hele tiden stod en soldat bagest og kiggede på os. Jeg vinkede til ham, men han reagerede aldrig. Det tog 18 timer at slæbe til Færøerne. Da vi kom ind på fjorden, hvor båden hørte hjemme, kom der en anden båd ud for at slæbe os helt ind, imens vædderen fortsatte sit lonely hunt job. Og sådan endte det hele. Vi blev slæbt ind i havnen og lagt til kaj. Jeg trådte op på land, og det føltes nærmest underligt, som om det hele gyngede. 2 mand bar maskinmesteren i land. Skipperen blev også fejet væk i en bil, og jeg blev efterladt på kajen med et par tasker og en underlig flad fornemmelse af, at ingen måtte vide noget. Ingen rapporter, ingen forklaringer. Men tavshed helbreder ikke. Først nu, 40 år senere, våger jeg at fortælle det, for at finde fred i det, der aldrig fik en afslutning.